det her er et lille pause, fordi jeg er Bondo, mine damer og herrer. Undskyld, jeg afbryder sådan to fantastiske historiefortæller, men jeg vil bare lige indskyde en historie om Frans for det første, fordi Frans, han er på mange måder grunden til, at mange af os sidder her, og jeg vil gerne fortælle, hvordan det startede. Det startede nemlig tilbage i, jeg ved det ikke, 87 cirka, hvor Frans han sidder og spiller en masse på glammer med Christian L., som jo siden han blev iværksætter, eller hvad man skal sige, omkring dansk bagammerfodbold. Og der skete det i lang tid, at Frans han bankede Chris, og Chris han syntes, det var fortvivlende. Men på et tidspunkt, så skulle Frans ned og hente øl. Det kommer ikke bag på dem, der kender jer. Og mens han var ned og hente øl, så var Chris oppe i Frans' reol, og der stod en bog om backgammon. Og den stjal Chris. Han stjal den fra Frans, og så gik han ind og læste den, og derfra så var han bedre end Frans, og så begyndte han at vinde. Og derfor tror jeg blandt andet, hvis man kender Chris, han vandt penge i backgammon, og nu stiftede han så Dansk Backgammon-forbund. Og det er en af grundene til, at mange af os sidder her i dag 25 år efter. Det er Frans, man siger. Siden har han altid haft en fanglød med i tasken. Og den anden ting, jeg lige vil nævne, og det er sådan lige for at vende tilbage til Morten Holm og hans historie om hunden. Og jeg tror, det var hunden 2, hvor Frans han var med. Og vi kommer under mange strabasser ned til Monte Carlo og bor i Camp der Ejl. Og der er så nogen i de her lejligheder, der spiller Joette hele natten. Og næste morgen, så står Frans op. Og ja, man kan tage sig med ben. Men virkeligheden det er, at Frans han kommer så ind, og så han har lidt skidt, så han trækker underbukserne ned og vender sig om. Og så siger, kan I ikke lige tjekke, om min hemoride er bløde? Fransmænds hjerte, som jeg gjorde, han var nødt til Mexikoen. Det var Christian Sønder, og Christian Sønder sagde der hjemme, ham der journalisten og sådan noget. Han boede på værelset med den. Vi var blandt om i værelserne. Det var sådan noget herligt noget, hvor man var på lejre. Hvis man havde købt en tur med værelset, så kom man på værelset med 6 andre. Så var der nogen, der selvfølgelig blev enige, om vi bor sammen.